skal lige... Okay. Så er vi klar. Jeg hedder Kasper Holte, og jeg er 24 år gammel, og jeg kiter her på her i København. Oftest her på Sydvestpynten. Der skal jeg være med i kitetur igen, fordi det er pisse sjovt og fedt. Jeg har kitet de sidste 8 år, og de sidste 3 år har jeg stillet op i kiteturen. Det fedeste ved kiteturen, det er selvfølgelig, når man vinder et heat. og udover det, så er det social arrangement, hvor vi hygger os rigtig meget. Specielt om aftenen, der får vi også givet den lidt gas. I A-rækken, der dyster man meget i at lave diverse handle passes, hvor det tæller meget højt at kunne passe barn. Og jo flere forskellige passes man kan lave, jo bedre er man sådan set stillet, når man stiller op. Niveauet i A-rækken, det svinger fra en rail to blind og så op til de vildeste mopes. For at kunne stille op i A-rækken, skal man gerne kunne lave et pass, men folk har også vundet på at lave loops. Generelt så bare man laver mange forskellige tricks i et heat, så tæller det jo opad. Så man kan jo også være heldig, at modstanderen fejler sine tricks. Og på den måde kan man så vinde et heat. Min egen forventning i år, det er selvfølgelig at vinde det hele. Hvad regner du med? Jeg regner med at komme i den bedre halvdel. Top 10? Det ville være fedt. We'll be right back.